Hey, Trailers her. Velkommen til kanalen. I dag der skal jeg ikke på cyklen, men i stedet så vil jeg dele en meget personlig historie om min rejse med vægttab, træning og det her slankemiddel, der hedder Wegovy. Nu handler det selvfølgelig ikke kun om kilo på vægten. Det kommer også til at handle lige så meget omkring selvværd og det her med at få en sundere livsstil. Så lad os dykke ned i det. Før jeg startede på Wegovy, der har jeg i mange år kæmpet med min vægt, og jeg har ofte hadet at se mit eget spejlbillede. Det har givet mig mindre selvværd, og det har været rigtig, rigtig svært for mig at gøre noget ved det. Jeg har prøvet diverse diæter, diætister, slankekur, you name it, men det er ikke fordi det sådan rigtig har bidt på mig endnu. Jeg vidste derfor, at jeg havde brug for et skub i den rigtige retning, og det her er vægttabsmedicinen Wegovy er kommet ind i billedet for mig. Jeg har allerede tænkt tanken for et par år siden det her med, om jeg skulle starte på Wegovy for at få vægten ned. Og jeg har også haft fat i min egen læge for at få dem til at udskrive en recept på Wegovy. Men selvom jeg egentlig opfylder kravene, der hører til, for at man kan få udskrevet Wegovy, altså et BMI over 35 og måske en livsstilssygdom, så er det ikke rigtig noget, de har haft lyst til at udskrive til mig. Jeg har prøvet flere gange at række ud til dem for at høre, hvorfor de ikke ville det. De begrunder det med, at de ikke har ressourcer til det. Men i stedet så henviste de til en privat vægttabsklinik, og den har jeg så kontaktet her for 1,5 måneds tid siden, og er nu startet på Wegovy. Til jer, der ikke kender Wegovy allerede, så er det vægttabsmedicin, som hjælper med at regulere appetitten og dermed bringe vægten nedad. Wegovy, det skal som sagt udskrives af en læge, så det er altså ikke noget, man kan gå ned og købe på apoteket i håndkøb. Og lad os bare være ærlige og sige det med det samme. Wegovy er ikke billigt. Det koster mellem 1.300 og 2.400 kroner om måneden, og man kan sige, at det er jo rigtig mange penge, og det er jo penge, man kunne have brugt på en vægttabscoach eller en diætist. Men nogle gange så er det bare nødvendigt at få det her medicinske skub for at sætte tingene afsted i den rigtige retning. Nu har jeg været i gang med Wegovy i 1 måned, og det har betydet, at jeg har smidt 4 kilo. Det er super dejligt, men der er en lille hage ved det. Et af de kilo, det har faktisk været min muskelmasse. For det er sådan, når man går på slankekur, så smider man altså også nogle muskler. Det gør man uanset om det er på vægttabsmedicin, eller om det er en anden slankekur, man går ind i. Og det har jo betydet, at det går lidt ud over min fitness. Til gengæld, så har min fitnessalder, den er røget nedad, fordi jeg er begyndt at få reduceret mængden af fedt i min krop. Og det betyder, at jeg er gået fra 48 år i fitnessalderen og ned til 45 år. Det er jo i hvert fald målbare fremskridt på bare 1 måned her på vægttabsmedicinen. Inden jeg startede på Wegovy, der havde jeg rigtig svært ved at styre det her med at spise. Og faktisk særligt, når jeg kørte løb på Zwift. Det var som om, så tillod jeg mig at spise lidt ekstra usundt op til løbet. Kalorier, jeg slet ikke havde brug for at køre i det her løb. Og det har ligesom ført ind i en ond spiral, det her med at overspise og ikke kunne kontrollere det. Nu er jeg startet på medicinen, og det hjælper mig jo med at holde mig til min planlagte kost om dagen, så jeg ikke snakker så meget, som jeg har gjort tidligere. Og det er super rart, at der kommer lidt styr på det. En lidt træls bivirkning ved Wegovy, det er også, at det hæmmer også ens tørst. Det er vigtigt, at man husker at få drikket nok, så man ikke bliver fuldstændig obstiperet for hård mave. Så husk at drikke nok, særligt når du også træner, fordi at man sveder jo stadig lige så meget, som man gjorde før man startede på Wegovy. Så der skal altså virkelig fyldes op med væske hele tiden. Det vægttab, jeg allerede har opnået nu her, det har medført både fordele og ulemper.
i forhold til min træning. Som jeg sagde tidligere, så var min muskelmasse jo faldet med 1 kilo, og det betyder også, at min FTP faldt en lille smule, særligt i starten af forløbet her med Wegovy. Det er selvfølgelig rigtig skidt, men det gode ved det er, at de her kilo, der ryger af, det betyder også, at jeg har en helt anden fornemmelse, når jeg kører på bakkerne nu her i Zwift. Det bliver meget nemmere at køre opad, så det er jo virkelig værd at tage med i tankerne. Min FTP, den faldt som sagt lidt i starten af perioden. Nu er den begyndt at stige igen, og det hænger nok også sammen med, at jeg har øget min træning helt markant. Nu her, efter jeg startede på Wegovy, jeg har taget mig selv i nakken, hanket op i mig selv og begyndt at træne mere effektivt på Zwift. Ikke så mange spildkilometer, men masser af god, effektiv træning. Noget jeg også er begyndt at blive meget opmærksom på, det er mit proteinindtag. I og med, at jeg ikke spiser så meget, som jeg gjorde før, at jeg startede på vægttabsmedicinen, jamen det gør, at jeg måske ikke altid opnår mit proteinbehov på døgnet. Så nu betyder det, at jeg i hvert fald dagligt indtager 1 proteindrik cirka, for at sikre mig, at jeg får nok proteiner til at vedligeholde min muskelmasse, så mit vægttab ikke går så hårdt ud over min muskelmasse. Det har ikke været let. Der har været dage, hvor jeg har været meget udmattet og træt, mere end jeg har været tidligere, og det hænger selvfølgelig sammen med, at jeg indtager færre kalorier, end jeg tidligere har gjort. Men jeg ved, at jeg er på rette vej, og jeg er glad for, at vægttabsmedicin den hjælper mig med at komme ned i vægten, samtidig med, at jeg øger træningen på cyklen, og dermed vedligeholder min muskelmasse. Man er nødt til at gøre begge dele, hvis det her vægttab det skal være varigt, og hvis man samtidig vil beholde sin styrke. Hvis du selv går og overvejer at skulle starte på Wegovy samtidig med, at du træner på Zwift, så har jeg lige 5 gode råd til dig, som du skal tage med herfra. Det første, der handler om, at du skal altså planlægge din kost. Hold fokus på, om du får proteiner nok, så du ikke mister muskelmasse. Det næste, det er styrketræning. Træn så meget du overhovedet kan. Du skal vedligeholde dine muskler. Det er altså ikke dem, du skal smide. Det er fedtet på kroppen, du skal af med hurtigst muligt. Du skal også tilpasse dine træningsmål. Det er også en lille ting, du skal have i hovedet. Sørg for, at du fokuserer på, hvad dine mål er. Reducer dem i øvrigt måske en lille bitte smule i forhold til, at nu får du altså ikke samme mængde energi at træne udefra på daglig basis. Og så lyt til kroppen. Husk at restituere, når der er kroppen har brug for det. Lad være med bare at give den fuld gas på cyklen hver eneste dag. Lad lige kroppen restituere. Det gælder selvfølgelig også, selvom man ikke er i et vægttab. Og så husk på, Wegovy er en hjælp, ikke en løsning. Den hjælper dig med at få vægten ned, men det er ikke en løsning på det egentlige problem. Så få hjælp til at sætte fokus på det, så holder dit vægttab også meget længere. Tak fordi I lyttede med på min historie omkring min rejse med vægttabsmedicinen Wegovy, samtidig med at jeg træner på Zwift. Jeg håber, I kan bruge nogle af de små fif, jeg lige har delt. Har du selv noget, du vil dele, eller er du selv på vægttabsmedicin og har erfaring med træning på det, så smid lige en kommentar herunder. Alle gode knep gælder jo, og vi kan lige så godt dele dem med hinanden. Og med det takker Trailnøs af. Tak fordi du kiggede med, og husk nu lige at smide et like eller en kommentar. Eller endnu bedre, husk at følge kanalen, for så ved jeg nemlig, at vi ses igen en anden god gang. Og med det, ha' det rigtig, rigtig godt. Hej hej.